Øde af Sophus Clausen. De bar mine venner til graven, og jorden lukkede sig, og jeg blev vågen. Naturens tryllekedel er gået af kog. Der er øde for mig, selv hvor skovblomsten gror. Jeg har ingen, med hvem jeg kan tale. Jeg har ingen, for hvem jeg kan prale, med en fryd, som får øjne til at stirre. Jeg har ingen, som lader sig forvirre. Selv hvor skovblomsten gror, er der øde. Selv hvor skønheden stråler mig i møde. Øde. Øde. Selv hvor foråret vinker med ranker i sin hat, og store blomsterøjne, der ikke sov i nat, vildtre af savn og atråsøde. Selv hvor skovblomsten gror, er der øde. Jeg har været i skovblomstens kammer, og hvordan skal jeg beskrive al den jammer, som jeg fandt mellem øde, nøgne stammer? Hvis der ikke havde rislet en kilde i mosebundens mørke hos den vilde, kridhvide skovblomst, jeg havde følt mig ilde. Jeg har været i skovblomstens kammer, og der var skummelt, men så sælsomt stille. Hendes øjne har fortalt, hvor jeg var elsket, hvor jeg af skovens skøre blomst var yndet. Med en skovblomst i ødet har jeg syndet. Der var dødsangst og stolthed over mødet, som jeg havde med en blomst i skovdybsødet. Ak, hvor skovblomsten bor, er alt forbandet, og der går planter, som jeg ikke kender. Men med skovblomsten er og bliver jeg venner.